2-etage opkøring. Jo. Vi har også gode til, hvis det er. 5324E. Hvad? 5324E. Jeg kommer ind til min dør, der står så. Mange døre. Mange døre, altså. Mange penge har jeg spændt. Skrød! Fucking taxa. Det var bare at køre den nu ret. Det var det forkert. Det var altså i tår. Du skal ikke optage det, altså, så får jeg diarré. Det gør jeg heller ikke. Så bare tjekker Dumperman. Lasse, jeg kan se, du optager. Hold nu kæft. Lalalala. Direkte til YouTube. Hold din kæft. Smart to the World Wide Web. Shit, den fælde. Det gør nok ikke meget. Og... Alf. Hvad? Du er bare 5 euro tilbage. Fuck. Nej, det tager 10. Det tager 20. Jeg vil gerne hjem og sove. Jeg gider ikke mere. Er du okay? Nej. Skal du bare ærle? Nej, jeg skal godt. Jeg vil bare gerne have mine penge. Det ligger lige foran dig knægt. Nej, der ligger vores foran. Hvad siger du? Okay. Så skal jeg hjælpe dig med at finde penge. Hvad laver du? Nå, kæft. Fuck. Jeg skal op og se. Penge. Fuck det, jeg gør ikke det her, mor. I morgen køber vi nogle bajer og nogle... Kæft, vi køber ikke bajer. Jo, vi køber bajer. Vi køber bajer og kort, og så sidder vi bare og spiller kort og drikker. Jeg har kort med. Har du det kort med? Ja, det ligger mine penge. Ej, han sko i røven. Det er jo ikke.